Jeg ved godt, hvem der gjorde det. Det ved jeg sgu da også godt. Alle mine undersøgelser peger på, du ved godt, det var Jens Haaning, der gjorde det. Det kan umuligt have været Jens Haaning, der har gjort det. Jamen, det er dig, der har gjort det. Det er dig, der skyld. Alle mine beviser peger på, at det var dig, der gjorde det. Det er dig, der skyld. Det er dig, der har gjort det. Okay, det var mig. Men det var ikke uden grund. Tvang mig til. Du ved ikke, hvad de gør. Du ved ikke, hvad de har gjort. Undskyld. Undskyld, det vidste jeg ikke.